den her video, der skal du se en bogopstilling til en bogoptagelse. En video, der kan bruges til f.eks. gennemgang af begreber eller andet. Her kan du se, hvad du skal bruge til opstillingen. Du skal altså bruge en spartel. Så skal du bruge et par elastikker. Du skal måske bruge en blok og nogle tusser. Så skal du selvfølgelig også bruge din mobiltelefon, men det er jo den, jeg har brugt til at tage billedet. Og så skal du bruge en bunke bøger. Og man behøver altså ikke at bruge højskolesangbogen. Bare dine bøger er tunge nok. Nu får du et par billeder af opstillingen fra forskellige vinkler. Så kan du både nyde billederne og musikken. Nu får du lige en testvideo, så kan du se, hvordan det kan gøres helt kort. Det er altså bare et eksempel. Godt. Vi er nu nået dertil, hvor vi skal lave vores lille instruktionsvideo. Jeg har mit A4-ark foran mig, og jeg går sådan lige op og sætter en prik i de yderste hjørner, så jeg lige ved, hvorhenne det er, hvorhenne grænsen går. Sådan der, og sådan der. Så i den her video, der kunne jeg for eksempel sige, at jeg vil gerne gennemgå, zonen for nærmeste udvikling. Det er en teori. Den er lavet af Vygotsky. Og teorien, den går ud på, at der findes sådan, når vi skal lære noget, så kan man tale om sådan en dartskive, hvor der i midten, den her røde, det er zonen for nærmeste udvikling. Der er noget, der er alt for svært. Det kan vi ikke selv. Det bliver vi nødt til at have andre til. Der er også noget, der er alt for let. Det kan vi sagtens selv, men vi lærer ikke rigtig noget, når vi gør det. Jeg kan godt gå i dag. Det er mega let. Dengang jeg blev født, der var det alt for svært. Der blev jeg båret omkring, og så var der et mellemliggende periode, hvor jeg blev hjulpet lidt. Vygotsky, han siger det her med, at når det er så tilpas svært, at vi lige skal hjælpes lidt for at kunne det, så er det her, hvor vi lærer. Det er altså der, hvor vi lærer. Det er zonen for nærmeste udvikling. Så får du lige et nyt zone for nærmeste udvikling. Og nu har jeg altså lavet en gennemgang af den. Så det er altså sådan, du kan sætte det op. Nogle små hjemmeoptagelser, hvor du gennemgår nogle forskellige ting. Også helt uden ansigt.